Peter, når jeg står og ser på din planche her med Carvalera 2017, jeg synes, det er et stort program. Men er der nogle specielle tilbud? Det er jo det, campisterne siger. Hvad har du et godt tilbud til mig? Er der nogle specielle kampagnevogne, som du lige kunne fremhæve? Jamen altså, vi har da et stort bredt program i Cavalera i 2017. Vi har gjort det i år, at vi har udpeget 8 forskellige vogne, som dækker generelt de største behov inden for dansk campister, kan vi sige på den måde. Og det er lige fra den bitte 335, som er en bitte rigtig smart let rejsevogn med 665 kg egenvægt, hvor vi har en rigtig populær 400, sådan en moderne egoisme med dobbeltseng i til 115.000. Og så har vi sådan en sjov palet her af fire vogne, en 420'er, en moderne egoistvogn, en 4,5'er med to enkeltseng i, en 470'er med dobbeltseng midt i, man kan gå omkring, og så en rigtig lækker køjevogn i 476 her, hvor du har to køjer selvfølgelig og dobbeltseng og hele i. Alle de fire vogne, der vælger du selv, hvor fint du vil have, til 135,9. Frit valg på hylde 1, og der er lidt forskellige. Nogle har XL-køleskab, nogle har gulvvarme, alle sammen har ekstra store aksel, polyestersider, og varmt vand er selvfølgelig standard i de her type vogne her. Så det er det, jeg i hvert fald helt sikkert er en vogn til her fra Danmark her, uanset om hvad du er ung, ældre eller børnefamilie, eller hvad du er til. Og så har vi selvfølgelig noget, der er endnu mere luksus. Vi har vores Allegra-serie, som fik en rigtig op overhaling sidste år, og den har man fortsat med i år med ekstra mørk vinduer i. Der har vi valgt vores 4,5'er her med enkeltseng, som man kan lave om til en king-size-seng også, og vores meget populære 475'er med en dobbeltseng, som ikke er skåret i stykker, rigtig bruserum og det hele. De to vogne er komplet med polyestersider, XL-køleskab, gulvvarme, ja, whatever, du kan ikke nævne ting, der ikke er den i den. Udover det, så i år har de fået styreform isolering, altså den rigtige vinterisolering i. Der vælger du selv, om du vil have enkeltseng eller dobbeltseng til 159,9. Så kan man sige, så er der i hvert fald en vogn for hvert behov. Og det er jo sådan selvfølgelig en lidt mere luksusklasse hernede, og her i en god mellemklasse, men det er ikke noget, vi skal sige, det er ikke noget skræmmende i vores verden. Det lyder så dumt det der, men det er det, vi plejer at sige. Ja, du siger, du skræmmer, man kan sige, I ligger altså nummer 8 på salgslisten, så det kræver altså, det er kvalitet. Men hvad er det, folk vælger? Hvad er vigtigst? Er det, den er let, eller den er billig, eller er det en kombination? Jamen, jeg tror, det er en kombination, fordi man kan jo sige, at du kan campere lige så godt i en 335. Der kan du også være mor, far, barn og barn i, fordi du kan lave det om til kingside her og en ekstra briks der. Så har du en lille komfort, smart vogn, ja. Nem at køre med. Du kan også tage, jeg synes, en rigtig fin 420 her, hvor du virkelig har en luksusvogn med lækker seng og XL, og du har stadigvæk plads til børnebørn, hvis det er det, der skal afsted i, eller du går op og siger, nu skal vi så have en af de her lidt mere luksusvogne, hvor man også kan se, det er luksus, der er mørk vindue og sådan noget i. Så det er svært at sige, jeg synes, det er svært at sige, at det er her, vi er, eller det er her, vi er, altså, men der er ingen af dem her, der vejer over 1000 kilo egenvægt, alle sammen er under, de ligger fra 875 til 950 kilo cirka, her er vi lige oppe på 1120-30 kilo, fordi der er klart, det er en større vogn og med mere udstyr i. Og vi går op til 1700 kilos totalvægt på mange af vogne, så vi har faktisk mange også i små vogne, der er der 400-500 kilos lastevne, så selvom man sætter mure og aircondition alle mulige på, så er der ingen problem med vægt. Men kan man sige, at priserne starter lige omkring 100.000 her, og så kører vi ned af og bliver 120.000? Ja, ja, altså vi starter 95 her med den pakke i. Vi kan faktisk sige, at den kan sælges billigere, men så er der ikke pakken i. Her er en klar til tempo 100 i, ja. Og så, ja, så er det, så stiger det stille og roligt 115 ned, og 135, og så går vi op af. Ja. Men der er jo også en meget populær 93, som vi kan begynde med at nævne vogne, men vi har bare valgt sådan en udpluk i at sige, at her er der 8 helt specielle vogne med en speciel udstyr i til en rigtig god priser, høj kvalitet.